her video. I dag der er det søndag den 6. december. Og i dag der skal vi lave noget, som hedder Snapchat søndag, som jeg har valgt at kalde det. Jeg skal lige tjekke ind, skulle jeg til at sige. Log ind på min offentlige snap her på telefonen, og så vil jeg lave en story, hvor jeg siger, at folk kan sende spørgsmål. Så det er lidt ligesom Q&A. Jeg laver lige min story. Hej alle sammen, jeg sidder lige nu her og faktisk er ved at filme, jeg laver i dag noget, der hedder Snapchat søndag, så send spørgsmål ind, jeg åbner min snap lige nu. Nu har jeg fået den første snap, og den åbner jeg her. Hvordan er det at have YouTube som job og ikke gå i skole? Det er faktisk rigtig godt. Det er for det meste pissefedt. Jeg elsker det meste af tiden, men andre gange er det også ret hårdt, fordi at alle andre på min alder går i skole, og man bliver lidt lukket ud af et fællesskab, når man ikke går i skole. Men det tror jeg har sagt før. Så nogle gange så er det ret svært, mens det andre gange er helt vildt fedt. Men jeg glæder mig, som sagt, som jeg sagde i går, til at der bliver ferie. Det bliver helt vildt godt. Så er der en, der spørger, hvad laver dig og Niels, når I er sammen? Hvad laver vi, når vi er sammen? Det er jeg lige blevet spurgt om. Ja, vi laver faktisk. I dag, for eksempel, laver vi ikke en skid. Vi skal ud og spise senere, tror jeg. Så det bliver ret hyggeligt. Nå, nu har jeg fået en videosnap. Jeg har fået mange. Okay, det vælter ind nu. Skal vi se. Mit spørgsmål er, hvad for en af dine videoer er din yndlingsvideo? Min egen video, tænker jeg. Og det er nok af alle, jeg har lavet. Det ved jeg ikke. Altså, jeg elsker T-tid. Serien T-tid. Det elsker jeg at lave. Så det er nok sådan min yndlingsserie, men min yndlingsvideo of all time, det ved jeg faktisk ikke. Ja, ved du hvad, det kan jeg ikke svare på, der er simpelthen for mange, men tusind tak for spørgsmålet. Nu åbner vi en video mere, det kan jeg ret godt lide. Hej Christine, vi er med peberød, hvis du er dig. Ja, det er du dig. Og vi synes godt, at vi kigger på. Og vi elsker dig. Ja, det er ikke spørgsmål. Hvordan er det at have så mange, der ser op til dig? Mega godt spørgsmål. Det er underligt. Det er mærkeligt at gå fra. Jeg sad også og snakkede med min veninde om det i går, Mathilde. Det er mærkeligt at gå fra at sidde herhjemme på mit værelse i Aalborg, hvor at, altså, det er mærkeligt at sidde hjemme, helt almindelige pige, som I kan se nu, og være sådan total almindelig og gøre almindelige ting. Og så, når jeg så kører nogle timer for at genere et sted, så står der 400 mennesker, hvor hver tiende græder, fordi det er så stort for dem at møde mig. Det er så vildt, og det er så sindssygt, og man kan ikke beskrive, hvad følelse det er. Men det vildeste i hele verden, altså virkelig. Så nogle gange er det sådan lidt skræmmende, og andre gange er det helt vildt fedt, at man virkelig kan gøre noget for andre. Men tusind tak for det spørgsmål, du vil åbne flere. Jeg tror lige, jeg vil holde mig til videoer, det synes jeg er ret sjovt. Hvis du skulle lave en collab med en YouTuber, hvem skulle det så være? Nå, det er jo den samme igen. Hun er mega veltalende. Fedest. hvem det så skulle være, hvis det er alle? 100% Jacqueline Hill, som er min yndlingsyoutuber. Alle. Udover det, så hvis det skulle være Danmark, så har jeg egentlig lavet kollaps med dem, jeg allerhelst gerne vil lave kollaps med. Altså IQ og Armin og Lou og sådan noget. Så altså, ja, så jeg ved ikke helt, hvem det ellers skulle være i Danmark. Hvilket år har været det allerbedste jul for dig? Hvilket år, der har været den allerbedste jul for mig? Det ved jeg ikke. Der er ikke noget, som jeg sådan mærker virkelig. Jo, jeg kan huske en jul, hvor mig og Juliane, vi fik, begge to fik et fjernsyn i julegave. Det er nok 5 år siden. Hvor et far, han sagde, at han skulle ud og hente noget i vores garage, og vi var fucking bange, fordi vi var færdige med at pakke alle gaver op, og vi var mega bange, fordi han sagde, at han skulle ud og hente noget, og der var helt vildt mørkt og sådan noget, og så fik vi et fjernsyn, og så gik vi bare helt amok, så det var mega sjovt. Så det var en god jul, men jeg synes altid, jeg synes ikke, jeg mindes, at jeg har haft en dårlig jul. Har du nogensinde mistet lysten til at lave videoer? Ej, hvor du sød. hun skrev nemlig altid alt muligt på snappen. Godt spørgsmål. Jeg har aldrig mistet lysten til at lave videoer. Nogle dage er sådan, men sådan lige når man kommer i gang, så er det fint nok, og så er det dejligt, som det plejer at være. Jeg har aldrig vist som sådan lysten til at lave dem, men nogle gange har jeg været sådan, hvor ville alt bare være nemmere. Nogle gange, altså få gange, hvis jeg bare var en helt almindelig pige, især her, hvor jeg bor, i Aalborg,
Så nogle gange tænker jeg, at det kunne godt være nemmere på den front, men jeg vil aldrig nogensinde bytte det ud for ikke at kunne lave videoer. Så jeg håber, at det var svaret nok på dit spørgsmål. Buen, 1, 2, 3. Jeg er mega stor fan af, at du er den bedste YouTuber ever, og du er bare mega skide god, og du laver bare dit arbejde skide godt. Men mit spørgsmål, det kommer, hvad er det bedste ved jer her menstruation? Hej. Og det var nok verdens dårligste spørgsmål, fordi der er ikke noget godt ved det. Altså, du forkæler dig. Hvad siger du? Forkæler dig. Ja, Niels forkæler mig, når jeg har menstruation, det er rigtigt. Og chokoladen, altså alt det guf, man får, alt det guf, jeg spiser, det er sådan okay. Men der er ikke noget godt sådan ved at have menstruation, ved at blodet siver ud. Det er der ikke noget godt ved. Nej, så der, det desværre, der kan jeg godt ikke sætte en god finger på, men altså, så de der ting, der er rundt om en, og folk er sådan lidt ekstra søde og sådan noget, det kan jeg ret godt lide. Nå, jeg ser lige her, tror jeg lige, vi tager to spørgsmål mere, og det vælter ind. Seriøst, prøv lige her. Kan I se det? Det fyrer ind, jeg kan slet ikke nå det. Nå. Hej Christine, det er Mads. Hej, ja. Vi vil bare spørge om, altså du er den samme person, som du er i dine videoer, sådan i fritiden. Og vi vil også sige, du er fucking fed, du er bare verdens bedste YouTuber. Altså virkelig, wow. Love you. Dig og Armin i virkelig hum. Hvad er Armin? Nå. Hvad det hedder, om jeg er den samme person? Jeg har sagt det her til jer før, tror jeg, og det er ikke nogen hemmelighed at sige igen, at når nu man, for eksempel i dag, der er det ikke lige så meget, men når nu man er YouTuber, og når man gør det, vi gør, der er rigtig mange, der har en rolle, og så er der rigtig mange, som egentlig bare er personen, de er. Jeg er personen, jeg 100% er. Jeg skruer bare 20-30% op, det kommer an på, hvordan humøret det er. Men jeg er så også en af de eneste YouTuber i Danmark, som viser, når jeg er ked af det, og viser, når jeg måske er sur, eller noget i den retning. Fordi jeg gerne vil vise, at jeg også er helt almindelig, at vi også er helt almindelige. Men ellers, normalt, så skruer man lige 20% op, fordi hvis man ikke gør det, og man er 100% hvad man er i hverdagen, altså, ikke, altså, det er min personlighed, jeg skruer 20% op, så jeg er lidt mere wow på og sådan noget. Men hvis man ikke gør det, og hvis man er så langt nede på jorden hele tiden, altså jeg mener, hvis man er fuldstændig som man er i virkeligheden, jeg tror godt, I forstår, hvad jeg mener, så til sidst, så er der ikke mere tilbage at tage, så er der ikke mere tilbage at give af i den virkelige verden. Jeg ved ikke, om I forstår, hvad jeg mener. Forstår I, hvad jeg mener? Det håber jeg. Men jeg håber, at det var svaret nok på dit spørgsmål, og tusind tak, Pia, var I søde. Hvad det hedder? Ja, det vælter ind. 562 snaps! Oh, fuck, det er mange! Hold da kæft, mand! Og det bliver ved, og det bliver ved. Men nu lukker jeg min Snapchat igen, fordi min telefon er ved at gå fuldstændig amok. Hold nu kæft. Ah! Men tusind tak, fordi jeg har sendt snaps. Det er mega fedt. Jeg gør det her igen næste søndag, regner jeg stærkt med. Så se med der, og gå ind og add mig på Snapchat, Christine Slot YT, hvis I kunne tænke jer at være med i den her. Jeg har slet ikke åbnet noget, der ligner nok til, hvad der er blevet sendt. Men jeg koncentrerer mig ikke lige, fordi at jeg skulle lige... Wow, det valgte ind stadigvæk, og jeg har lige lukket den. Oh my god. Nå, men i hvert fald, tusind mange tak, fordi at I har siddet med i den her video. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg håber, vi ses igen i morgen. Og så er der ikke andet tilbage end at sige, end at... I skal have det skide godt. Hej!